Hej og velkommen til Natur og Teknologi på hovedet. I dag skal vi tale om knogler og muskler. Vi har knogler i hele vores krop. Og alle knoglerne til sammen, dem kalder vi for skelettet. Det er vores skelet, der gør, at vi mennesker vi kan stå op uden at falde sammen. Knoglerne er altså stive uden vores knogler ville vi altså bare falde sammen og ligge nede på jorden. Muskler, det er dem som gør os stærke. Men endnu mere vigtigt, så er det dem der gør at vi kan bevæge os. Alle muskler, de sidder fast på knoglerne. Og når vi så spænder vores muskler, så kan vi altså få knoglerne til at bevæge sig. Og det er det der gør at vi kan bevæge os. For eksempel når vi går, alle mennesker har lige mange muskler men nogen har altså større muskler end andre. For eksempel så har mænd typisk større muskler end kvinder. Ikke nødvendigvis, men det er mest normalt. Vores ansigt. Det er det sted på kroppen, hvor vi har allerflest muskler. Musklerne i vores ansigt. De er meget små, men de har en rigtig vigtig funktion. De gør nemlig, at vi kan snakke og lave helt vildt underlige, men også naturlige grimasser eller ansigter. Knoglerne i vores krop de virker også som beskyttelse. For eksempel så beskytter ribbenene de allervigtigste organer inde i vores mave, så som vores hjerte, vores lunger og vores lever. Men knoglerne beskytter noget, som måske er endnu mere vigtigt, nemlig vores hjerne. Ribbenene de sidder fast på vores ryggrad og bevæger sig så hele vejen om foran på vores mave, hvor de sidder fast, på et lille brystben. Hjernen den er beskyttet af vores kranium, og det er derfor at vores hoveder de er så hårde. Vores knogler de bliver bygget op af protein, men det er kalken i vores kost, som gør dem hårde. Kalk det får du for eksempel fra mælk. Det er også vigtigt at få D-vitaminer, hvis du vil have stærke knogler. Stærke knogler gør, at du ikke brækker dem så let, og at de kan holde til mere. Det kan godt ske, at dine knogler de ser døde ud udefra. Men faktisk så er de lige så meget i live, ligesom resten af din krop. Og de bliver hele tiden ombygget og holdt ved lige. Du har 206 knogler i hele din krop. Og her tæller vi de helt små med, og også de helt store. Det er inde i dine store knogler. For eksempel dine overarmknogler eller dine lårknogler, hvor der bliver lavet blod. Altså de røde blodceller. I dit blod. Dine muskler, det er dem, som gør dig stærk. Jo stærkere du bliver, jo større bliver dine muskler også. Det er meget vigtigt, at vi har muskler, og det er rigtig godt, at vi har dem, men de er altså ikke særlig smarte. De kan nemlig kun gøre to ting: trække sig sammen, eller slappe af. De kan altså ikke strække sig selv ud igen, fordi de ikke kan strække sig selv ud så har vi altså brug for en muskel på hver side af den knogle vi vil bevæge. Et rigtig godt eksempel på dette er vores overarmemuskler. Her har vi en muskel som hedder biceps og en som hedder triceps. Når biceps trækker sig sammen, så bøjer vi vores arm. Og når triceps trækker sig sammen og biceps slapper af, så strækker vi vores arm ud. Når den ene af musklerne trækker sig sammen, så slapper den modsatte altså automatisk af. Og det er på den måde, vi kan bevæge vores arme.